Politikerne er med til at ødelægge folkesundheden, da aspartam stadig er lovligt. Så hele problemet ligger i loven, at det er lovligt at bruge aspartam i Danmark. Og når det så er lovligt, så når jeg så kontakter mange af de her fødevareproducenter eller medicinproducenter, så får jeg det standardsvar, at det er sikkert, gennemtestet og uskadeligt at bruge aspartam. Det er den, de gemmer sig bag ved. Hvor længe kan de bruge den undskyldning, når vi godt ved, at aspartam gør folk syge? Der er også meget forskning, der ligger på, at aspartam skader, men også kunstige sødestoffer generelt. Og der kan du se linket nedenfor her i kommentarfeltet til forskning. Så jeg synes ikke, det er okay i længden, at de gemmer sig bag lovgivningen. Fordi selvom at noget er lovligt, så betyder det ikke, at det er uskadeligt. Måske skulle jeg næste gang spørge ind til deres kilder til, hvor de har den forskning fra. Og nogle gange så viser jeg jo også den forskning, jeg har fundet frem, for eksempel at det er linket til kræft for eksempel, eller til andre sygdomme. Så det er et stort problem faktisk, det er det. Jeg bliver ved med at kæmpe i forhold til at få nogle svar på bordet, og kæmpe imod medicinproducenterne og fødevareproducenterne. Fordi det er ikke okay, at de bliver ved med at gøre det her. Når de så også skjuler, hvor meget der egentlig er i aspartam i deres produkter, så er der et problem. Det er kun World Unibrew, der har givet mig et hint om, hvor meget de bruger i deres Faktisk Kondi-produkter. Og det er, de siger, at grænsen er maks 600 mg per 1 liter light sodavand. Men de sagde så, det ligger langt under grænsen, men de gad ikke give noget et specifikt svar. Så har vi egentlig ikke krav på at få at vide, hvor store mængder aspartam der er i, og om det er under eller over grænseværdierne, selvom du ikke kan regne med grænseværdierne, fordi de er alt for højt sat. Det er sådan noget med WHO siger, at jamen, du skal drikke over 10 doser sodavand eller sådan noget, sådan store mængder, før det er skadeligt. En gift er en gift. Det omdannes til træsprit og formaldehyd ved 30 grader, og din krop er 37 grader. Så. Og prøv at tænke på, hvis din krop er en bil, der skal have diesel, og du giver den benzin. Hvad sker der så? Hvis du giver din krop det forkerte, så går det også galt. Hvis vi taler om aspartam for eksempel, fordi aspartam det gør syg. Selvom du måske ikke mærker det, så er det stadig en gift for din krop. Så skal vi blive ved med at acceptere, at det her det foregår. Hvad kan vi gøre for, at at de her producenter bliver, de står til ansvar for det, de gør? Og hvordan kan det være, at mange producenter de ignorerer, når der er skrevet til dem, at deres produkter gør dem syge, eller deres patent gør syge, at de bare gemmer sig bag i lovgivningen? Er det etisk korrekt? Har de firmaetikken i orden? Nej. Der glemmer de åbenbart etikken. Du kan læse mere ind på aspartam.dk, og vi ses i næste video.